Nu er det juletid, ja det er julekalendertid. Nu er det jul igen, med Spørg og Kasper, det er mig. Hej, og velkommen til julekalenderen. Så blev det den, altså lige lavet, nu bliver det her. Nå, så blev det den 12. december, og så er der kun, så er vi halvvejs. Ja, der er vi 12 dage tilbage. Men alle ved, at når det er en ny dag, så er det en ny kalender i loven. Den er lige her den 12. Nå, den røg lige på gulvet. Men det er en... ligner en misteltæn. Den man kysser under. Nå. Men det er chokolade. Og det smager godt. Nå, men i dag har jeg fået en udfordring fra Denny. Hvad hedder det? Jeg tror, han hed Hansen. Denny Hansen, mener jeg. Han skrev, at jeg skulle prøve. Lidt simpel udfordring, jeg havde prøvet. Og sige hele opskriften på risengrød, uden at kigge nogen steder. Og jeg har ikke kigget nogen steder, og det er kun for mit egen hoved nu. Men for lyd, han har stillet mig den udfordring, så har han vundet den her plakat her, fra, hvad hedder det, billigtryksag.dk. Link vil være hernede til dem, en plakat med mig. Og hvis du vil vinde den, så stiller du bare en udfordring, og så kan det være, at du er heldig at trække den. Jeg vil prøve at se, om jeg kan klare mine udfordringer. Jeg vil lave den hernede om under billig tryk, så jeg vil være et link til, til en hjemmeside, man kan se opskriften. Den vil jeg finde efter her, men okay, bare så man kan følge med. Jeg prøver nu. Man kan selvfølgelig bruge ris, juleris. Og så skal man, tror jeg, at man skal bruge mælk, nej, eller vand, mælk eller vand. Og så skal man varme det, og så tror jeg faktisk bare, så skal man bruge kæmpe smørklat, og altså ovenpå efter. Og så skal man bruge masser af kanel, kaneludfordringer og sådan noget, men jeg tror egentlig bare, det er det. Men jeg håber, at det er det. Jeg vil selvfølgelig ikke have link nede, så I kan se. Men glædelig 12. december, og så er der kun 12 dage tilbage at leve i. Eller, nej, indtil jul. Men hej!